Noget af det, jeg får min puls allermest op af, det er nogle af de jagtoplevelser, hvor jeg sidder fuldstændig stille. Sådan helt klar frostmorgen. Solen står op, og der kommer 15 svaner flyvende ind på 10 meter af dig. Det er jo fuldstændig fantastisk. Jeg var 17, da jeg startede som avlsmekaniker. Det er super fedt. Man kommer lidt ned på jorden og får noget ansvar. Men jeg kunne mærke, at der var noget, der ligesom drog mig videre. Jeg kunne mærke, at jeg skulle blive til mere end bare en almindelig mekaniker. Jeg ville rigtig gerne være ingeniør. Da jeg så fandt adgangskurset, så var det ligesom om, at det hele det faldt lidt på plads igen. Det gav mig meget mere bagagen, end jeg lige havde forventet. Det var super målrettet. Og i en eller anden form, så synes jeg, jeg kan tage det hele med. Det har været med til ligesom at gøre mig så den, jeg er i dag. Og meget af det, vi sidder og arbejder med nu, er noget, jeg har lært på adgangskurset. Jeg vil helt klart anbefale adgangskurset. Det har åbnet en masse muligheder op for mig, og det gør, at jeg nu kan følge min drøm. Jeg hedder Lars, og jeg læser til ingeniør på Aarhus Universitet.